Sebastian Bødegård, nu hvor turneringen er slut for henholdsvis U13, 14 og 15, hvordan vil du så som talentansvarlig vurdere på det forløb? Jamen, overordnet set er vi sådan faktisk meget godt tilfredse. Vi synes, at vi kan se, at resultaterne i hvert fald rimelig tydeligt indikerer, at det går den rette vej. De tre hold har vundet hver deres række forholdsvis suverænt, men samtidig synes jeg også, at vi sådan spillemæssigt kan se fremskridt. Jeg synes, holdene har en meget tydelig spillestil, som ligger oppe af første hold, så jeg synes også, at vi kan se, at spillerne individuelt har flyttet sig rigtig, rigtig meget. Derudover kan man sige, at der har været en rigtig, rigtig god modtagelse i forhold til de nye tiltag, vi har introduceret, så vi synes faktisk allerede også, at vi kan se effekten af dem. Og de nye tiltag, du nævner, kan du prøve at uddybe, hvad det helt konkret er? Jamen, vi har blandt andet gjort rigtig meget ud af at optimere mandagsfodboldskolen. Vores U14 og U15-spillere har fået mere pladsspecifik og individuel træning, og har været inddelt i de forskellige positioner på banen, hvor de spiller. Og der kan vi i hvert fald se allerede nu, at spillerne får en større tryghed og indsigt i, hvad det er, der egentlig kræves af den enkelte, og hvad der skal til for at udvikle sig. Derudover kan man sige, at vi har introduceret morgentræning for de yngste. Hver tirsdag fra klokken 6:15 til 7:30 render der en masse U13, 14, 15 spillere rundt ude på fodboldbanen og øver sig i, hvad især er blevet dygtigere på nogle forskellige individuelle parametre. Og endelig kan man sige, at vi har introduceret en skadestue, hvor vores ungdomsspillere har mulighed for at komme og få behandling uden betaling, hvor de kan blive tilset, og hvor vi derigennem har mulighed for at forebygge skader generelt også. Så det er rigtig godt indtil videre, synes jeg. Udover at de resultater, som man så har hentet, de indikerer, at det går den rette vej. Hvordan sikrer I så den enkelte spillers udvikling? Jamen, vi gør faktisk rigtig meget ud af det. Vi har forskellige forer, hvor vi samler vores ungdomstrænere, både for det enkelte årgang, men også på tværs af årgangene, hvor vi både diskuterer den generelle udvikling i klubben, men også spillernes individuelle udvikling. Sådan så vi derigennem kan sikre os, at spillernes individuelle langsigtede udvikling er i centrum. Og jeg synes faktisk også, at når vi sådan kigger på hvor mange spillere, der hele tiden kommer hjem omkring vores U19-hold og første seniorhold fra egen avl, jamen så ser det sgu positivt ud.